søn har Marius Fussi Krul, og min anden søn, Thijs Wieland Oldav Krul. Han har heldigvis beholdt navnet Oldav. Christen. Oldav. Så må der klappes. Bakker hele familien op. Uden hende, så ville vi ikke være her i dag. Så ville vi ligge under en bro i Sankt Petersburg med klammerne og sende en flaske vodka. Så ville det nok være ved at være slut. Men det her er en følelse. Så nu vil Thijs, han vil ligge ud med at spille. En af hans egne kompositioner, hvis nok. Mm-hmm. Og så er det blevet til styrmål og bagpå. Ja. Hvis du er her, så lader vi bruge det. Ja, tak. Thank you.
Den er færdig, far. Den er færdig. Ja, det var helt godt. Det er det, der hedder hurtigmalere. Nu er det helt i håndarbejde. Det er sgu faktisk det bedste, der er på udstillingen. Det er faktisk rigtig fint. Det gik det meget godt. Hvem byder højst? Det skulle være Anders Leif. Hvad er det på? Er det på lærred eller på lærred? Ja. Det er på lærred. Frem til sikkert. Det er sgu ikke. Du er ikke engang brugt som du. Det er ikke sikkert.